Takk skal du ha, Geir. Takk, Jørn. Er det noen som har shotgun ammo? Jeg har bare tre kuler. Nei, ja, jeg har med seg. Har jeg, jeg prøver ammo her også. De er oppe på kanten, de er oppe her, ser jeg. Ja. Opp på der. Åh, vi kan gå under broen. Under the bridge. Andre, der mangler skud. Jeg har nok nå. Men jeg har skud til alt, tror jeg. Er nogen, der skal have sniperskud? Det der bruger jeg ikke. Jeg bruger minibullet lige nu. Hey! Oh, sorry, kom ind igen. Jeg må se, om jeg finder noget ammo. Kom her, Gael. Forsigtig, Gael. De er derop. Ja, de er derop. Jeg prøver at holde lidt fart her, så han ikke træffer mig. de skyder deroppe fra mig. Oh. De skyder deroppe. Åh, den ene er næsten nok. Ja, jeg får sin ammo. Den finder jeg. Jeg har masser. Hvad mangler du? Stormen begynder igen. To gange 65. Oh crap. Oh, han er lav. Ham der står på toppen nu. Nej, lige der. De er væk. Jeg tror, de går rundt om. Ja. Hov, der er en her. Og det er der. Oh crap. Shit. De står på den anden side af broen, vær forsigtig. Tog du... Don't, René, for filen, mand. Stormen gør 8 skade. I don't care. Åh, fort det en igjen her. Pass deg, René, hun kommer ned nå. Opp på stein. René, over deg. Nej, mand. Hvorfor døde han ikke? Ja! Åh, oh, yes! Fuck you. Sådan. Nydelig, Gael. Den... 10 kroner kunne få mig her. Ah, det var godt. Det var bra. Det var veldig bra. Nå er det. Jeg havde bare 5 skud igen på den der. Jeg skal bare da være glad. Jeg skal ikke bruge flere.